Hej. Hej med dig. Hej allesammen og velkommen til. Hej allesammen og hjertelig velkommen til den her video, som I bliver en dag med mig og Alba. I har efterspurgt sådan en video her i sindssygt lang tid, hvor det var, at Alba kunne komme med. Og der er jo sket mange ting med Alba siden sidst. Altså, Alba er blevet et år gammel, og det hele det var fantastisk. Så jeg tænker, at I kan følge mig og Alba sådan rundt i løbet af vores dag i dag. Vi skal i dag til København sammen, hvilket jeg synes er mega cute. Så bare følg med for en lille hygge dag. Det er seriøst møg godt vejr i dag. Jeg har taget det lidt sjovt outfit på i dag. Jeg har taget den her lille stribet nederdel på, og den her skjorte ud over, så en lille t-shirt. Det er sådan lidt nuttet, synes jeg lidt. Men vi skal egentlig bare til afsted nu her. Jeg har også gjort mig klar, så det er perfekt. Så skal vi hen og hente Emilie Malou. Ja, hun hedder jo bare Emilie egentlig, hen i lufthavnen. Lille Alba, hun er klar og har fået sele på. Har du det godt? Hun er lidt træt lige nu. Jeg har valgt, at Albas farve, det må være rød, så derfor har hun fået rød sele, og hun har også et rødt halsbånd på. Det er lige der. Åh, lidt træt var. Nu skal hun bare ligge og putte hele vejen, så det bliver mega godt. Vi holder lige et lille vandpitstop her midt i det hele også. Det er jo dejligt. Jeg holder bare colapause. Alba og jeg er kommet til lufthavnen nu. Vi går lige her og er på vejen for at hente Emilie. Det er simpelthen så dejligt at gå tur i København. Jeg elsker det her. Jeg har hentet lille Emilie her. Hello. Vi er lige pt. På vej her til PR-bo, der hedder Polen PR, hvor vi skal op og hente nogle ting, som vi skal have med. Når vi skal til Mykonos med hunkemøller. Så får vi lige valgt os lidt gode ting ud her, som vi lige synes er fine, hva'? Hvad finder du derovre? Det er sådan lidt nattøjssæt. Overvej lige, hvor nyttige de her små er. Og Alba synes bare, det er så fedt at være med på tur, hva'? Den her badrekær er seriøst gudesmuk. Lægger du bare hygger dig lidt der. Jeg kan godt lide tæppet. Kan godt lide de her tøppe. Vi har lige fundet en masse fine ting i den her. Så jeg ved ikke, om man skal huske at sige hashtag reklame her. Må du hellere. Må hellere sige det. Sukker i sandaler. Sukker i. Det er godt, det her. Yes, I. Ja, jeg vil gerne. Ej, jeg elsker dem. Ej, hvor er det nuttet. Seriøst, jeg elsker dem så meget. Ej, flot. Mega flot. Ligger lige på bøjlerne lige og hygger lidt. Er den omfor mig heroppe, Alba? Ved du det? Nej, skal den ikke prøve at ligge op ved os? Skal den op til os nu? Ja. Så står stjernerne rigtig over i sofaen, hva'? Åh, altså. Vi sidder lige op med Gunsen, og der har vi lige Silla. Du blev lige stoppet af politiet i morges, sådan der. Mens hun snakker telefonen med mig. Vi skal til at se Influencers afsnit 1. Der er lige fyldt med snacks her. Hvad har Alba nu der? Hun slapper så meget af. Ej, det ligner næsten ej, hun ligger så meget på din skulder sådan. Hej, Musse. Så er vi lige kommet på gåtur her på broen. Hun ser så sød, når hun bare går sådan der. Hun synes bare, det er lidt fedt. Det er bare sådan noget. Alba, hun er lige kommet med på café i dag, og så sidder hun lige og hygger lidt. Så får mig lige en sygt lækker chiabog, og Emilie får så en lille avocado. Den ser ret cute ud, den ligger der. En lille smoothie. Ja, den ser ret nuttig ud. Får en lille iskaffe også. Overvej lige, hvor lækkert det her, det ser ud, synes. Alba og jeg sidder nu i bilen igen. Vi har lige sat Emilie af på Nyborg station, og skal nu til at hente til Odense og hente Sofia. Og så bliver lidt Musse her, altså henter min mor derude, fordi hun skal altså ikke med til Christoph på koncert. I hvert fald så håber jeg, I har nyt at se lidt mere til Alba i dag igen. Og bare skriv ned i kommentaren, hvis I kunne tænke flere videoer med Alba. Hun har været så dygtig. Jeg er bare så glad for Alba. Jeg elsker hende så meget. Husk, Alba også har en Instagram, der hedder Alba Brian H. Nu tror jeg bare, hun vil sove hele vejen til Odense, og så ses vi bare derinde. Vi ser med noget af det her, hvor vi skal hente Sofia, og Alba hun hænger lige ved vinduet lige pt. Vi venter lige på min mor, hun kommer og henter Alba også. Er det lidt spændende, hva'? Jeg elsker bare Christoffer koncert. Jeg har taget jakkesbukser på, fordi min egen gik i stykker. Ej, men så nuttet, var. Altså. Man lige haft det lidt varmt, hva'? Ja. Så købte man lige en Christoffers trøje, så fik man en gratis parfume med. Men lille, så går man hen til Christoffers, siger, vil du godt skrive på den her? Så siger hans manager, bruger du den? Jeg har lige fået den. Den dufter frisk, forfriskende. Ej, den dufter faktisk virkelig godt. Ej, den dufter faktisk virkelig godt. To små musetrådene, der bare ligger på mit gulv. Hej, lille prut. Nå. Og hej, store prut. Var I bare mega nuttede. Så burde jeg snakke for Alba nu. Nej. Jeg har haft en rigtig god dag. Jeg har været på bytur. Følg mig på Instagram. Ej, lige hele det igen. Hvad er status henne? Den var blevet lidt snart. Og nu har vi lige puttet næsespray, så venter vi på det, vi er. Faktisk virkelig usændt næsespray. Don't try it at home. Don't do drugs. Don't do drugs. Alba, hun er too
totalt færdig. Prøv lige at se, hvad nyttede det også selv alligevel. Jeg vil egentlig også bare sige godnat. Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev så snottet lige præcis, men det er. Det er lidt nederen. Jeg håber, I også synes, at I kunne lide så meget. Jeg synes, det var en hyggelig lille vlog. Og husk at skrive, hvis I kunne tænke flere sådan nogle videoer her. Og ses vi bare igen i min næste video. Hej hej. I found a dream that I can speak to. I found a dream.